Jeg hedder Jonas Ettesø, og jeg er organist. Til daglig arbejder jeg herinde i Risskov Kirke, og så bruger jeg også en del af min tid på at suse rundt i Danmark og i udlandet og spille orgelkoncerter. Det fede ved orglet, det kan være så mange forskellige instrumenter. Det er sådan flosklen af det, man siger, at det kan være et helt orkester. Der er også noget helt sådan basic fedt i det der med at have et instrument, der kan larme rigtig meget. Orglet har jo et ret støvet image, og der er også helt konkret, at der er rigtig, rigtig mange af dem, der spiller orgel i Danmark, der er sådan 60 plus. Når man er til orgelkoncert, så kan man sidde nede i en kirke, kigge op på et orgel, man kan se nogle piber, og så kan man høre en masse musik i en times tid. Jeg har oplevet, at min kæreste havde slæbt en veninde ind til en orgelkoncert, jeg spillede i København, og veninden sagde, hvad skal jeg kigge på? Og det fik mig også til at tænke sådan, shit, hvad skal man egentlig kigge på? Og det var også det, der satte hele det der i gang med, okay, hvordan kan jeg gøre orgelkoncerter mere spændende for folk? Så går jeg ned og introducerer koncerten, og når jeg så er kommet op, så plejer jeg at være sådan, surprise. Og så pludselig opdager folk, at projektoren faktisk er tændt, og der foregår noget. Ja, nu er den retning. Det er også derfor, jeg lavede den der Instagram, fordi jeg tænkte, det kan godt være, at jeg gemmer mig bag en masse piber herom bag mig, når jeg sidder og spiller, men hvis jeg så viser folk, hvad der sker, når jeg spiller. Så kan det være, at de bare vil se det, hvis synes, det er mere interessant, og det fandt jeg så også ud af, var tilfældet. Altså, det viser, at det, at jeg laver noget ret så nørdet og specifikt, det kan sagtens komme ud til normale mennesker, der kan synes, det er sjovt at følge med i. Min hemmelige drøm, det er jo at kunne lave orgelkoncerter på markedsvilkår, hvor folk faktisk gerne vil betale entré, og det kunne løbe rundt og lave koncerter. Selvfølgelig så agerer man jo i den virkelighed, man er i, og der kan jeg ikke rigtig gøre andet end at vise, at orglet det godt kan være fedt, og at folk, der spiller orgel, godt kan være nogen udadvendte, nogen, der bruger tid på at snakke med folk og vise, hvad der foregår. At koncerter er ikke bare noget, der går én vej, men det også skal gå 2 veje. Det er også derfor, jeg fokuserer så meget på at komme ud og spille. Så kan jeg måske få rykket sådan the popular opinion lige 2%. Jeg håber, at jeg kan blive ved med at gøre det, jeg gør, og jeg håber, at der sådan er flere, der har fået øjnene op for, at det kan være fedt at høre orgelmusik, og at det ligesom kan gøre et eller andet ved, at der også er nogle børn, der sådan tænker, orgel er egentlig spændende. Så kan det være, at vi om 20 år faktisk har folk, der spiller orgel i Danmark. Det kan være, at jeg kan gøre lidt for det, ikke? Kan du kende godt sammen, ikke? Jo. No.